der skywalk. Ja, du skulle prøve at tage til skywalk, for det rykker ud til dig. Skywalk, hvad er nu egentlig det der skywalk? Ja, du skulle prøve at tage til skywalk på Pederup Gymnasium. For du tror måske vi sidder stille keder og så lytter til en gammel bog som ikke er relevant. Men sådan er det slet ikke, for Jesus han er virkelig min frelser, kærlighed og bedste ven. Hør mere til skywalk,